Nej! Hvordan kan jeg tage mig? Det er godt fedt at gå fordi gør flæk. Jeg viste dig, hvordan vi carrier i kaos. Hvad skal jeg lige for den timer op? Det er sådan, når det blev addet til spillet, så man kunne få en timeout, hvis man lige skulle ud i en cola eller andet. Vi alle sammen sidder og venter i en team, mand, på at den lille lorterøvhul skulle ud og hente sit fucking cola. Psykisk. Skulle jeg lige hente hård cola. Og klar, Kevin. Først så ryger vi den lige over der. Så bliver det flashet. Så løber vi kraftedeme bare ikke i vildskab, fordi de ikke er gået af. Og hvem siger til mig, hvad er du grådig? Fuck, så flasher jeg mig selv på det groveste. Det er gået og spray, bare spray. Ja, kom, løb. Du løber, kom, go, go. Go, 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 jeg er lige oppe bag dig. Nej, han står der med sin fucking auto-pumpgun. Oj, Kevin, er det ikke dig, der lige dropper ABP? Nej, ikke lige den rundt. Hvem har jo brug for granater alligevel? Prøv den, der er en med privat nummer, der ringer til ham. Prøv, det var min mor. Prøv den, der er en tilbage til en lille moment. Nu er vi jo lige i gang med noget, der er vigtigt. Jeg hørte ham. Jamen, det er AK, boy! Skud du. Orange, what are you doing? What are you doing? Prøv at lige lave The Flash. Så det var nok den værste smoky historien. Skal lige helt tæt ud af skærmen, for at lige kunne se. A fucking dare you come. Hvordan kan man det der på den måde? Oh my god, pro plays. Let's go. Okay, så tager vi Nova, let's go! En Nova! Jeg kommer med jer, så går jeg med herover. Og så for lige at stoppe den med at være nogle små svin, så kaster den lige den der. Det er bare Nova-skilt. Nu løber du i bank, så sagde den. Nå. Kommer de? Anders sådan, nej, jeg er det ikke ud! Du bare rush dem på midten, så bare boom. Er I klar? Go, er I klar? 3, 2, 1, let's go! Go, Anders! Vent! Det er Nova-skilt! Dør nu. Der sidder en der. Og så er der en mere, der er 10 minutter. Fuck, man. Så det er du helt ret i, så tager vi Deagle. Fordi Deagle gets killed, let's go. Den peaker lige frem, og så dinger jeg ham lige det. Kom så, let's go. Kom så. Peak for satan. Jeg har en Deagle. Jeg bliver knippet. Jam. Hvem har brug for AVP, når jeg har døg? Let's go. Fuck my ass, Jacob. Fuck my cunt. Serious win. Deagle, let's go. Fucking lille cunt, unge mand. Fucking vi har pænt. 5, 4, 3, 2, 1, go! Er du klar til at... Ja, hammer lam. Ja. Bang! Motherfucker! Let's go. Jacob, han går legit bare ud og får 1 kill, og så dør han. Wow, what? Hvordan fuck kan man så fast op i lygtepælen? En mere. Oh, shit. Oh, fej! Fucking clutch the shit. Det sidste han har, så den der negative der, skal du bare lide. Blive det er right. Bare lige, så du ved det. That's... Holy shit, det kan jeg ikke lide det der! Du skal bare spray! Here we go! Jeg ved ikke om jeg kigger ned i jorden eller op i himlen. Men jeg ved det, at du får jeg helt vildt meget med. Vi sidder på lvin, det her det er vores hus. Welcome to the crib. Welcome to the crib. As we got the TV. Useless. Fireplace. Double piece got bomb above firkant. Steve. Got some stupid painting. Det minder mig lidt om scenen fra Harry Potter. Diagonalstræde. Ja, er du klar? Ja. Diagonalstræde. Åh nej, jeg ramte ham. Hvordan ved han ikke? Okay, der er ikke for lige at komme med i huset igen. Okay, der er ikke kom lige mere op i det hus der. Det skal vi lige prøve at se. Vi skal lige gå væk fra den pejs der. I skal lige gå lidt væk fra pejsen. Diagonalstræde! Diagonalstræde! Nej! Bum! Aaaaah! Nej! Jamen, det er gæftligt. Fuck, drenge. Vi saver lige til næste runde, og så kører vi alle sammen. Det gæft, så løber vi bare rundt. Det gør vi ikke. Kevin! Den er gæft! Vi
skal ikke skyde der. Vi skal ikke skyde, før vi kommer derom. Nej, Kevin, der mangler 100 dollars for at kunne købe den i GIF. Og Kevin, han er bare... Jeg kan købe den anden. Ej! Jeg har lige brugt så mange penge, mand, og så køb... Snakker han. Fuck, det er tilt. What the fuck? Fuck, jeg var godt det der. Jeg stod bare der og plaffede af, og ikke en del skal ramme. Nej, fuck! Så alle sammen bare vågte yes. Yes. Og så lige gennem, let's go. Ringe, de er herovre. Bare gå med! Jeg højler den, ringe! Gå med! Jeg kan det! Hvad så, sons of bitches? Det måske være, at vi kan vinde. Hvilken vej er det, man ikke kan tage med? Fuck, det er så sjovt. Bang, sad. Boom! Fuck, det er protect mig. Protect him! Den måde, han faldt på. Kan vi tage det med skin på? Motherfuck. Hey, motherfuck. Jeg står og springer lige det i hovedet på. Ej, men det kan man jo ikke. Ej, det er sgu da rigtigt. Min mor, hun ringede for en halv time siden. Det kunne godt være, man lige skulle ringe tilbage. Lige 500 guld til ham. Fuck. Det der ansigtsudtryk der. Hallo? Ringes du til ham? Ja, det tror jeg. Er det ude, ikke ude i den fryser ude i... Hvad for noget er det, jeg skal tage? Der er sådan en hel masse, hvor der bare står sådan den 11. linje, og jeg ved ikke, om det er, fordi de er for gamle nu, eller om det er det. Okay. Det er kvalitetskød, det er lige tilpas. Okay, skide godt. Det er jeg faktisk ikke sikker på. Jeg går lige ned og tjekker bag. Lige nu, der er lige i gang med vigtige sager. Hej, hej, mor. Jeg elsker dig. Hej. Bump den her, bump den herud. Kom herud, Marco. Bump den her. Anders, jeg kommer. Marco, kom nu herover. Jeg er det fuck der, buddy. Still gonna fuck. Marco. Fuck, hvor det godt, Anders. Så kan vi lige gå ud og kigge på det her toiletter ting. Jeg kan bare forestille mig sådan en runde, hvor Anders selv ikke gider mere. Bare 3, 2, 1. Brrrr. Psykopias. Hvad skal der ske for, at du ikke kan ramme? Det er rigtig sjovt. Hvorfor rammer den ham ikke? Nej, jeg skal ham tur. Ah, rampe! Ah, rampe! Han telepoller jo bare rundt. Nej! Hvor er det nu? Så typisk vores held er det. Hvad skal der ske? Jeg skulle lige til at sige, at du blev nice. Ovenfra, nedunder. Skråt fra. 360 grader. Vi er dig for dig. Jeg kan godt lide, at det er horny for Pony 69. Hvad gør vi nu? Nej! Wow. Men nu kører jeg ABP, så nu vinder vi. Der er en grund til, at de kalder mig ABP Marco. Hej. Åh, det er til det der. Åh, let's go gennem væggen ind i hovedet, mand. What is the nigga? Hvad er det, siden ikke? Hvordan kan jeg tabe til ham der? Det kan jeg heller ikke.